Vi begynder med nattens stormvejr, der medførte store skader over hele landet. I Indonesien har præsidenten beordret en undersøgelse af et overfald på en gruppe Ahmadiyya-muslimer i Banten-provinsen. Det sker efter, at denne video af overfaldet er blevet frigivet. 1.500 mennesker angreb omkring 20 Ahmadiyya-muslimer, der var i huset for at bede, og dræbte 3 og sårede 6 andre hårdt. This is the first time over the last 10 years that such a violence targeting individual taking place. Der er en stigende intolerance over for andre religiøse retninger i Indonesien, og så sent som i dag stormede 1.000 mennesker en retsbygning og satte ild til 2 kristne kirker på øen Java.